Ja, godmorgen og velkommen til en tur her til Reersø. Jeg er lige ankommet til pladsen hernede, og der gik et par fiskere foran mig. Og jeg spurgte, om de var på vej den samme vej, som jeg var, og det var de. Og i og med, at de er det, jamen... Så aftalte jeg med dem, at jeg gik ud bag ved dem, for ikke at gå op foran og begynde at tage deres fiskevand. Nu var de her jo på pladsen først, og ja, jeg ved ikke. Jeg synes bare, det er god stil at gøre den slags, men det er bare mig. Så nu må vi se. Det kan jo være, at de... finder ud af, at der er fisk i farvandet. De siger i hvert fald, at de har set nogle fisk her. Så det bliver jo lidt spændende. At se. Jeg har taget min 8-fodstang med i dag. Ja. Må vi se. De sagde, at de havde set nogle ret store fisk her. Så jeg er spændt på at se, om vi kan få noget af det i tale. Men må vi se. Det er jo kun lige starten på turen, det her. Det kan sagtens være, at vi støder ind i en fisk. Det kan også være, at vi ikke gør. Det er jo vinterperioden, og det er sgu svært i vinterperioden. Så nu ser vi ad. Jeg er ikke engang sikker på, at bremsen den er stillet. Men det finder jeg ud af, hvis jeg får fisk på. På et tidspunkt. Jeg kan se, at når jeg kommer tilbage hertil til foråret, jamen, så bliver det med fluestangen også. Og det her. Altså, kongeforhold, vil jeg sige. De går ikke så hurtigt, mine to følgesvender. Men det er også fint nok. Det er til gengæld hundehamrende koldt. Man er dog sindssygt det koldt. Men nu tager vi et par timer her. Og så ser vi, hvordan det ser ud. Men jeg tænder for kameraet, hvis der kommer lidt action. Så får I lov til at se med. Nå, jeg er kommet lidt ned ad strækket. Og jeg har ikke mærket noget som helst. Men de to fiskere, der var her før mig, har lige holdt pause, så jeg er kommet lidt foran dem. De går og fisker relativt små arven efter regnbuerne. Jeg kommer ikke til at skifte taktik. Altså jeg har mit blink på, og det er det, der kommer til at være på. Så må de tage det, hvis det er. Og hvis ikke, jamen, så er det jo som sagt mest havørrederne, jeg går efter. Hvis jeg ville have haft regnbuerne, så havde det nok været fluestangen, jeg havde valgt. Så vi må se, hvad strækket har det bringer. Jeg ved jo fra sidst, at det holder fisk. Men hvordan det er lige nu med
de her forhold. Og ja, det ved jeg sgu ikke. Må vi se. Fisker nok også lidt for hurtigt i forhold til, til at regnbuerne gider at tage blinket. Så jeg tror sgu egentlig, at, at jeg får sorteret meget godt fra. Sådan i det hele taget. Hvis jeg skulle have en regnbue, så skulle jeg fiske meget langsommere, tror jeg. For at gøre dem bare nogenlunde interesseret i, i avnet. Men ja, må vi se. Det er sgu ikke til at vide, om der er noget her, eller om der ikke er noget. De sagde, de havde haft følger med ind og, og vende på deres blink i, i første kast. Så, så måske, at, at der er noget her alligevel, må vi se. Jeg tror så, at regnbuerne bliver mere skræmt af, at der blumper et blink ned, end havørnene måske gør, uden at jeg ved det. Men det kunne jeg forestille mig. Så jeg tror helt klart, det er en fordel, hvis man fisker efter regnbuerne, at man har et, et lettere blink på. Men vi tager en, en god tur ned ad strækket her og ser, om der er liv her, og om vi kan få nogle af dem til at, at lege med. Prøver vi i hvert fald. Og hvis der sker noget, jamen så, så tænder jeg selvfølgelig for kameraet. Der var der sgu fisk. Og der slap den. Nå. Jeg kan se, at bremsen skal være lidt løsere. Sådan. Men der er altså fisk her. Der var fisk her! Nå, jamen den nåede jeg jo ikke at afkroge. Den afkrogede ligesom sig selv, men jeg så, at den var, den var med bagefter, og lod egentlig bare blinket hænge her til sidst, og så kom den og, og huggede. Det var igen en, en relativt lille en, så ja, det var ikke noget, der var noget værd at, at kigge på i realiteten, men det er jo super, at de, at de bider på avnet. Det er jo bare fantastisk. Det var en, en havørred, den der, kunne jeg se. En lille en under målet. Den har vel været en, ja, 3-34 eller sådan noget, tror jeg. Måske en anelse større. Men når den tager så tæt på, så får man ikke sat krogen ordentligt. Og så, så bliver det sådan noget juks. Det lige noget unægteligt over en med igen. Men må vi se. Men fedt lige at mærke, at der er noget her. Men hvis der sker mere, så får jeg tændt igen. Og nu har vi fået gået et rigtig godt langt stykke på det her stræk. Og jeg har ikke mærket noget som helst, siden at, at jeg fik den lille. Jeg har som sagt skiftet arm. Det er stadigvæk mit eget hjemstøbte arm. Men, men det her har en hvid og, og lyserød
tone. Så det er egentlig bare det, jeg kører med. Jeg kan egentlig ganske godt lige sætte oppet med den her 8-fodstang. Den er ikke så voldsom at gå med lige til det her fiskeri. Men jeg tror, hvis det her ikke giver noget sådan inden for en times tid, jamen, så kunne jeg godt være fristet til at gå tilbage og tage multihjulet og så prøve. Der har jeg et arven på fra Sølv, som jeg synes er et rigtig, rigtig, rigtig spændende arven. Jeg tror, at det passer sindssygt godt til multihjulet. Så måske, at jeg når at fiske lidt med multihjulet også her i løbet af i dag. Det kunne være fedt, men lad os nu se. Jeg har en forestilling om, at jeg lige fisker ned til den store pynt hernede. Hvis det ikke giver noget, så vil jeg gå tilbage efter multihjulet. Og så få fisket lidt med det. Det er også lang tid siden, at jeg har haft multihjulet ude og blevet luftet. Det er ligesom planen lige nu, pt. Men hvis der sker noget ned til den næste store pynt, jamen så får I lov til at se med.